Hej YouTube, og velkommen til den her video. I dag spiller vi noget NV1 på Aimmoller mod Anton, og vi går bare i gang. Ej, jeg lægger. Okay. Oh. Eller det er som om jeg bare teleporterer rundt, fordi We are Oscar Mike. Gør du? ja. Min. Burde. Let's move. Fordi du har jo ikke en mixer. Easy. Helt sikkert. Let's go, let's.